Hej YouTube, jeg vil bare lige hurtigt vise jer, hvordan man kan lave sådan en OK tekst i sådan en dialog. Hvis I er nye og lige har fået, og I ikke har nogen til at hjælpe jer, så hvis nu, så kan I hurtigt kigge på mig, og så er det bare kun tekst og sådan noget. Så vil jeg lige vise jer, hvordan man kan lave den her tekst. Eller sej og sej. Jeg ved ikke lige, hvad sådan bliver sej. Jeg kommer ind lige om lidt. Så lige det op. Så jeg tror, den er ved at komme ind. Sådan der. Sådan ser det ud, når jeg kommer ind. Og det er R14. Så nu bliver det i R14 Studio. Okay, så er det det nyeste. Når du på der. Vi starter med at gå ind i Mode. Går jeg her. Går jeg ned i den, der hedder Motekst. Trykker I der. Og I kan også bare gå ind i den der, så står der noget tekst. Men så jeg vil sige, at I skal bruge den her. Okay, så her, vi tager I den. Og jeg vil sige, at det er bedst, hvis I skal rykke med den, så den her. Og I kan også rykke med den her. Sådan der. Og så har I jeres tekst hernede, så står der tekst. Og det er oppe i object. Og hvis I ikke lige kunne finde den eller noget, så hvis I ikke kunne finde den, og den er blevet væk, hvis den er sådan her, og trykker I lige der. Og så går I lige 2 tilbage, hvis I ikke kan se den. Sådan der. Og så trykker jeg bare der. Og så den bliver gul udenom, og så ved I, det er den, jeg har fat i. Så trykker I her, så skriver I det, noget I gerne vil have. Som jeres navn, eller bare eller. Sådan der. Og så når du har skrevet det, så skal du trykke enter. Du skal nemlig lige præcis trykke på teksten der, sådan, eller et eller andet sted. Så hiver du i pilene, fordi det bliver upræcist, hvis du hiver i bare i teksten. Og den her går i den mindre, den her drejer rundt og kan siden og lodret og alt, og den her flytter den bare på. Sådan der, det skal sgu lige være plads. Sådan der. Okay, her, nu har jeg en tekst, så kan vi lige prøve at render den. Se, så er vi nået så langt. Og jeg har ikke særlig mange tekst. Jeg har ikke noget for downloadet så mange. Jeg har kun den her. Så vi forholder os bare lige til starten her. Og så death, det er sådan hvis så jeg kan lige dreje rundt her. Og så lige zoom der. Vi kan godt se siderne her, de bliver så, og hvis vi sætter death længere op, og så lader den noget højere, så siger vi bare til der. 5. Det var overhovedet ikke noget, så blev den tyndere. Så hvis I siger 70, så er den blevet så tyk der. Men vi siger bare lige hurtigt 40 stykker. Ja, 40 stykker. Det er fint. Og hvis I vil have en ny farve til teksten, så kan jeg lige gøre det. Sådan der. Så hvis I vil have en ny farve til teksten, dobbeltklikker I ned i den her boks, så kommer der sådan en heroppe, så står der mat. Dobbeltklikker I på den. Så husk, den er på color, når I skal have farve på den. Ja. Så hvad skal vi have vores farve? Vi siger bare lige blå. Ja, blå. Sådan der. Og så sætter jeg OK. Og så hvis I vil have sådan en spejler, så skal I gå ned i den der reflection. Slår I den til. Så her, nu kan man jo ikke se det blå. Nej, du skal også lige ændre det til her. Sådan der. Blå. Sådan. Og så her, der skal I ændre den til 25. Og i texture skal I ændre til Fresnel. Og ned i Mix Strength skal I have den bare til 20.
Sådan der, og så klikker jeg bare hernede. Så er den sådan der. Så lukker jeg den. Så har jeg den her. Kører den op i den der hedder Motex. Og den bliver en anden farve. Så kan jeg lige prøve at render den nu. Se, nu er vi nået så langt. Ja. Og så herinde i den kat, så kan I Philip cap. Og her igen Philip cap. Og så her et step. Det er sådan, at der kommer sådan en kant på herude siderne. Og så hvis man trykker 2 step, så kommer der 2 kanter på, men vi sætter den til 1 step. Sådan der. Så kan vi lige prøve at vende den nu. Og vi nåede så langt. Det er sgu da meget godt. Sådan her kan man også lave en tekst på. Og man kan også lave den sådan, at det er en måde, og så kan man lave den der en plane på, og gøre den til farver, og så der kommer baggrund på. Ligesom min baggrund her. Se, ligesom den her. Men den har en af mine venner lavet. Han er sådan meget dygtig til det her. Sådan en 4-dæk. Det har han lavet. Sådan der. Og så, ja. Så har jeg den tekst. Og så kan jeg lige zoome ind. Og her. Okay. Så kan I klikke på den, og så kan I trykke Ctrl, C og V. Så har jeg fået en til. Så er I inde på den der nye Motex, det I har lavet. Og den kører jeg så lige der i. Og så der var lang vej. Ja. Den kan I, og så laver I en ny, ligesom før. Ja. Og der. Den kan vi lave rød. Der. Og det var et transparent. Og der. Rød. Ja. Så lukker I den bare. Og den skal ikke være reflection. Det behøver den ikke, I bestemmer selv. Så skal I lige huske at slette den her fast. Og hvis I kommer til at slette skriften, jeg kommer til at slette den, kan I bare trykke op på den der. Så har I fået den tilbage igen. Men vi skal trykke der, på den der farve der, og så delete. Nu er den blevet sådan hvid, den anden. Den lægger I op i den nye farve, I har lavet. Den vælger I selvfølgelig selv. Og vi ser, den er kun rød. Tager I en af dem. Ja, for eksempel. Den tager I her, og den tager I op til siden. Sådan her. Og den ser sådan her ud. For eksempel. Lidt op. Lidt til siden. Bagud. Lidt ned. Ja, okay, nu siger vi bare lige det, der er lidt fint. Kører vi op sådan her. Og så prøver vi at render det. Se, det er blevet meget fint. Så har I det her. Og så skal I, når I skal gemme det, så skal I gå ind, så skal I lige klikke der, og så går I ind i den der. Og så jeres skærmstørrelse, det er 366. Og den her, det er 768. Ja, og så går I ind i save. Nej. Den her. Empty Ancient. Og så trykker I best. Og så her i save, så går I ind i der. Og så, hvor vi nu gerne vil have gemt den henne. Jeg gemmer den på min skrivebord, altså. Så jeg gør den YouTube skrift. Det gør jeg ikke på YouTube. Save. Lukke ind. Og I må aldrig lukke den, når I bare gør det der. Så skal I trykke der. Og når I kigger, så kan I se, nej, den er ikke helt god nok. Det er den. Så lukker I den her. Og så skal I lige gøre sådan her. Så jeg skal lige slutte lidt af.
Sådan her. Prøver I nu. Så trykker I no. Se, så har I fået gemt den. Så lukker I der, og lukker der, og no. Så har I den der. Ja, så har I den der, og jeg har lavet lige en fail med herude. Den skal lige rykkes lidt længere derud, men det kan I lige selv bruge med. Og det var Camtasia Studio skrift, og det var, nej, det var sådan en 4D R14 skrift, og jeg laver også lidt andre, men det var kun skriften, og så kan vi gå videre med planer. Vi ses YouTube.